hvis jeg ikke giver mig den, så kommer jeg op og henter den. Du bliver bare der, Mulle. Jamen, den er til min mor. Shh, Mulle. Der er ingen grund til at skrige sådan op. Du vil jo ikke smides ud af hulen, vel? Jeg synes bare, det er skide tarveligt. Jeg har lige vundet den. Min mor har altid ønsket sig sådan en, og så negler I den bare. Så Mulle. Kom nu ikke for godt i gang. Men hvis du er så vild for at få den... Det er sgu da min rokokobud! Gud, der ej, din. Lige nu er det hulens. Men hvis du beder denne her, prøv at se, Mulle. Man kan sgu da ikke æde sådan en. Du vil jo gerne være med i hulen, ikke, Mulle? For helvede, mand. Du vil gerne have din pude, ikke? Tag dig nu sammen. Åben munden. Ja, sådan. Slug den. Det hele skal med. Mule! Fy for satan! Mule har vundet en marokkobud! Mule? Mule, vent lidt! Hvad er der? Hvor skal du hen? Bjørn og jeg skal over have en is. Jeg er da pisse ligeglad. Vel at du ej, Mule. Kom nu. Mule. Det er skide streng, ej. Ah, Mule. Du kan vel tåle lidt sjov? Bjørn? Kommer du, Bjørn?